Selvfølgelig. Klip noget mere. Så lægger jeg det bare her i. Ja, sådan der. Sådan. Håber vi, der er mange andre. Skal jeg lige klippe noget af dig også, eller hvad? Kvinders lys. Det her med at stå ved os selv, vores stemme og vores budskaber. Og have modet til virkelig at gå frem og lyse. Og ikke være bange for at lyse rigtig meget op. Fordi det kaster jo en masse skygger, det ved I. Når vi lyser meget, så kommer der skygger bag os, som jo provokerer regimer og mange mennesker. Men vi skal bare blive ved med at kæmpe. Mit speciale er kvinder, og jeg maler og taler og underviser med mange kvinder. Det her med modet, det her med at stå ved os selv og bare blive ved og ved. Og så håber jeg bare, at I vil nyde udstillingen, for jeg synes selv, den rammer mig. Jeg er meget rørt over det. Jeg synes simpelthen, det er så flot arbejde, I har lavet. Tak.